single ladies. Det er Lisa. Ui. Se, jeg leger på en mini-legeplads. Med far for mig selv. Mit eget liv. Det er meget hyggeligt. Kommer de ikke hen og lege med os? I want a single ladies. I want a single ladies. Hvis han ikke knækker. Ej for helvede, det var ikke mig. Gå nu væk. Ui. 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 Ah! Jeg faldt ned. Er det brug? Det er derfor, man kalder mig. Jeg ser, hvor højt op, vi kan komme. Skal vi? Skal vi hvad? Hvad? Du har ikke tænkt dig forbi deroppe, vel? Det er da godt finde på. Andet end jeg bare ville falde ned, og det ville måske gøre lidt ondt. Og jeg tager ikke telefonen. Det er typisk mig. Tag en fra mine netter. Lad den være. Bare for mig selv. Ej, det er sjovt at stå her. Det synes jeg. Ui. Jeg kan balancere. Jeg vil vælte. Jeg vil vælte. Jeg er der. I want a single ladies. I want a single ladies. Du står i vejen. Jeg skubber til dig, det ved jeg. Lisa. Lego! Hun kaster mig en Lego. Det skønt dig. Ej, hold nu kæft. Det var jo ikke mig, mand. I want a single lady. Hver gang du går derude. Hvad? Hver gang du går derude. Er det? Der sagde den ikke noget. Det er der, hvor du ser nogen op. I'm dancing in a mall. I'm dancing in a freaking mall. Ej. Ja. Bare der, hvor man følger efter drenge, uden de ved det. Jeg har bare sådan selv skumle. Ej, jeg må ikke få min kæreste. Jeg må ikke følge efter drenge. Too bad. Jeg havde også fundet en, jeg godt ville følge efter. Mest fordi han havde kæreste på, ikke? Men det er bare for at irritere ham. Lisa, der er langt ned. Suicide. Der er langt ned. Meget langt. Ej, vi kan komme højere. Ej, det gider jeg faktisk ikke. I want a single ladies. I want a single ladies. I want a single. Så jeg kan bare se, om jeg kan gå baglæns. Hvis jeg ikke kan, og jeg falder ned, og jeg brækker et eller andet, ikke? Så se lige til nærmeste pårørende, at det var med vilje. Jeg gør det her fuldt og bevidst på mit eget liv som sats. Indsats. Hvis jeg skal vælge noget musik, som jeg helst hører til lige nu, så er det Himlens Fald. Eller